fik en samurai-bod. Okay, det var lige præcis en af dem, jeg ville have vist, hvis det var. Den starter på 120.000, og den hedder Oscar. Hallo. Så er det altså på tide at finde sin indre mandige el frem. For nu kan du få et super mandigt sommeroutfit. Køb det i dag på denmandigeel.shop. Venner, jeg er tilbage med endnu mere Pet Simulator. Og ligesom sidste gang, der har jeg grindet de her Fantasy World Coins. Så i dag, der håber jeg inderligt, at vi kan få set den første Rainbow Fantasy World Pet lige her på Aliens kanal. Og hvis du synes, det lyder mega fedt, så giv videoen et kæmpe like, og lad os så komme i sving. Men jeg står herinde, venner, og jeg har altså 25 millioner af de her sådan, Fantasy Coins. Og det lyder måske ikke meget, men sidste gang, der købte vi for 12 millioner. Og der lykkedes det altså at få alle dem her i guld. Så prøv at forestille jer, hvad vi kan få, når vi får over dobbelt op af dem. Så tror jeg altså, vi kommer til at se nogle Rainbow Pets i dag. Så lad os nappe vores pets her og fise lige over til Fantasy Shop en gang, fordi vi er jo så klar til det her. Vi skal jo selvfølgelig købe dem her samurai-æggene, ikke? Det er da lige præcis det, vi skal købe, ikke? Men der er jo også en anden ting, som vi måske kunne undersøge. Fordi I ved jo, der er de her pets herovre, man kan købe for Robux, ikke? Og prøv at se en gang her. Det vi har, det er, at vi har den her Galaxy Dragon, som jeg ikke har tænkt mig at købe overhovedet. Men den har den her, der hedder Magnet. Pet can collect orbs for you, og den er unik. Så det er altså enchantment, den har. Og spørgsmålet er, om vi kan få den enchantment. Der er blandt andet den her enchantment her, der hedder Charm, og den har jeg jo altså fået på et af mine pets, så chancen for at få de andre, den er der vel teknisk set også. Lad os lige prøve at se, der var en, der havde Charm. Godt, hvad jeg har taget den væk. Men der var en af mine, der havde Charm, den har jeg fået. Så jeg tror, det vi skal, det er måske, at vi skal først købe nogle pets, få et nyt bedste pet, og så skal vi se, om vi kan få, være heldig at enchante bagefter til den der magnet. Jeg er villig til at bruge alle mine gems på det. Fordi det ville da være rimelig cool at have sådan en, ikke? Så sparer vi lige 4500 Robux. Men, jeg var lige ved at gå i gang. Uden at have min pet super lucky tingene på her, ikke? Super lucky boost activated. Og så kører vi, venner. Vi åbner her. Lad os prøve at se, hvad vi får. Vi fik en red panda. Dem er vi meget interesserede i. Jeg tænker dog for nemheds skyld, at jeg skipper igennem en masse af dem her. Jeg viser... Vi fik en samurai-bod. Okay, det var lige præcis en af dem, jeg ville have vist, hvis det var... Den starter på 120.000, og den hedder Oscar! Venner, den hedder Oscar! Og ja, den har også 120.000 pet power, men den hedder Oscar. Var det nice? Men det, jeg var ved at sige, det var, at jeg vil skippe sådan alle de her normale pets. Og så vil jeg vise, hvis der er nogle super rare pets. Vi fik en samurai-bull mere, venner! Sådan. Flere samurai-bulls til Alien Gaming. Vi vil have flere af dem. Og tre gange Red Panda. What? Der er kun 2% chance for at få en Red Panda. Vi fik tre af dem, man. Damn. Tre gange Red Panda igen! What? Det er da fuldstændig sindssygt. Venner, tre gange Red Panda. Okay, det synes jeg godt nok er vildt, det der. Det er godt nok crazy, mand. Venner, vi har brugt alt, hvad vi overhovedet havde her. Vi har 229.000 tilbage, og vi skal bruge 235.000 for at købe en af dem her. Men vi har altså fået 102 pets. Og I kan se, vi har fået voldsomt mange Red Pandas. Og det er virkelig, virkelig lækkert. En anden ting, vi var heldige at få. Vi var heldige at få to af de her Samurai Bulls. Desværre kan vi ikke rigtig bruge dem til så meget. Og det er jo slet ikke, fordi de er dårlige. Det er sådan set bare fordi, at de pets, vi ender med at få, når vi opgraderer, de er så meget bedre end dem. Så det vi gør nu, vi... Lad os prøve at se her. Jeg tror, vi kører, at vi simpelthen bare kører 100%. Mest fordi de er Red Pandas. Dem har vi ikke lyst til at miste. De er sindssygt gode. Og vi vil virkelig gerne have chancen for at få dem i Rainbow i dag. Godt, vi har simpelthen opgraderet alt, hvad vi overhovedet kan nu. Nu skal vi simpelthen over og se, hvor mange Rainbow Pets vi kan få. Og vi vil allerhelst køre med 100% sandsynlighed for at få dem. Fordi jeg har ikke lyst til at miste de her sindssyge pets. Dermed ikke sagt, at vi ikke kan løbe en enkelt eller to af de her 88% chancer. Lad os se en gang. Så lad os tage Red Panda. Vi kan nu med 100% sikkerhed lave en Rainbow Panda. Lad os prøve at se den her. Vi får Rainbow Pandaen. Lad os prøve at se, hvor god den er. 493.000! Det er jo sindssygt, det her, venner! Nice! Men lad os fortsætte en gang. Vi har White Tiger. Dem har vi ikke nok af. Så kan vi lave en 100% af de her Axolotls. Det vil vi også gerne. Og den ender på en power på 332.000. Det er sindssygt. Det er så sindssygt, venner. Lad os prøve at se Pandaen. Der tror jeg faktisk... Hvis vi risker den, så kan vi få to Rainbows, hvis vi risker den. Yes! Sådan var det vigtigt, mand! Så risker vi den igen, men når vi risker den igen på 88%, det tør vi godt. Tør det godt. Vi får den her. Vi får to Rainbow Pandaer. Yeah! Hvor er det vigtigt, mand. Hvor er det vigtigt. Okay, lad os prøve at tage et kig på dem, ikke? Så nu ender vi simpelthen med at have to Rainbow Pandaer på 300.000 pet power. Over 300.000 pet power. Så vi får 1, 2, 3, 4
af de nye Rainbow Pets. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Så lad os lige... Vi skal også have dem her på. Godt. Og så har vi rent faktisk maxet vores team ud her. Det er et rimelig godt team, vi har. Men det store spørgsmål er jo, hvor godt er det her team? Ej, men vi skal lige... Det gjorde vi også sidste gang, det her. Vi lige testede den på den normale kiste. Altså, coin-kisten her, ikke? Vi er lige nødt til at teste den her. For nu har vi altså nogle fuldstændig sindssyge pet her, ikke? Prøv at se dem, ikke? Prøv at se dem også. Her er pets. Rainbow pets til højre og til venstre. Lad os lige prøve at se en gang. Vi flækker jo kisten. Vi flækker den sindssygt hurtigt. Det vil jeg godt, vi sagde sidste gang også. Men prøv lige at se det her. Det er jo vitterligt fuldstændig sindssygt. Så hurtigt vi flækker dem her. God damn. Det er godt nok sindssygt. Apropos sindssygt, så lad os se, hvad vores samlede pet power er på. Det var godt, vi ikke så den før, vi er i gang. 3,4 millioner, men den bedste i verden har så 108 millioner. Men de har jo så også formentlig masser af pets, som ikke er guld, tænker jeg. Jamen, er der nogen, vi kender her? Ikke umiddelbart. Det er jo heller ikke... Vi behøver heller ikke nødvendigvis kende de folk her. Lad os lige... hvad går det ned til 100? Okay, vi er faktisk slet ikke i nærheden her. Jeg vidste slet ikke, man kunne gå nedad på den her måde. Se, er der nogen, vi kender? Godt være, der var nogen, vi kendte jo. Det er ikke sikkert jo. Fordi Alien er jo ikke sådan super god til at kende navn her. Hvis Russo var der, så kunne jeg godt... ham kender jeg da i hvert fald. Han laver rimelig meget pet simulator lige nu. Ligesom Alien Gaming. Men det ser ikke ud som om Russo er der lige nu. Alright. Hvad mindre vi scrollet forbi ham? Nu bliver vi lige nødt til at kigge, hvordan det kommer til at gå med den nye kiste her. Ikke? Lad os lige prøve at se en gang her. Fordi nu har vi altså nogle sindssyge pets. Fuldstændig slukket oven i roen pets, altså. Sindssyge, meget, meget sindssyge pets. Vi kan se, at pet simulator måske er lidt overbelastet lige nu, fordi kisten, den er her, ikke? Kisten, den er her, ikke? Og det skal den jo være. Vi kan lige prøve på crate'en dernede og se, hvad der sker. Okay, det går virkelig hurtigt. Hvad med sådan safe derovre? Skal vi lige se det? Det går faktisk også forholdsvis hurtigt, må man sige. Kisten er i hvert fald væk heroppe. Det er ikke så godt. Wahoo! Okay, jamen nu den er, det kan være, den kommer tilbage senere. Det, vi kan gøre, det er, at vi kan gå over og se, om vi kan få... Vi skal lige til Fantasy Shop en gang. Og så kan vi jo se, om vi kan få en enchantment, der gør, at vi kan få et pet, der kan det samme som det pet, der koster 4500 Robux. Det ved jeg ikke, om man kan, men jeg er villig til at prøve at få en vild enchantment på vores panda her. Der fik vi agility, den er vi ligeglade med. Coins. Den her, den tjener 15% mere regular coins, og så har den super teamwork. Det gør, at den gør mere damage sammen med andre, men jeg går efter... Jeg går efter at prøve at se, om jeg kan spare 4500 Robux. Ja, nej, det er heller ikke det, vi går efter. Fantasy coins. Det kan være så godt lige fantasy coins, venner. Men det er ikke det, vi går efter. Strength 2, nu er den 30% stærkere. Okay. Chest breaker, den er altså også virkelig god. Agility. Agility 2, der klarede vi simpelthen en achievement. Der fik vi flere gems. Teamwork. Okay. Gifts, så den giver 100% bedre rewards, når vi nakker gifts. Det er stadig ikke det, vi går efter, venner. Vi fik den, venner! Vi fik den! Venner, vi har fået den! Der var endda en achievement for den. Den her, den gør simpelthen, at vi har sparet 4500 Robux, venner. Prøv lige at se her. Vi har sparet 4500 Robux. Vi har lavet vores egen. Vi har i stedet for, vi har givet 4500 for den her. Ja, den er selvfølgelig ikke 100% lige så god. Vi har ikke fantasy coins også, men vi har fået den, der hedder Magnet. Og det var den, vi gik efter. Det her, det er fuldstændig sindssygt, venner. Den her, nu skal jeg lige se. Den har jo 275.000 pet power, og vores har næsten en halv million. Det er crazy. Det, den gør, så vidt jeg har forstået, ikke? Lad os lige prøve at sætte den til at tage pengeskabet derovre, ikke? Vores nye pet vil nu tage alle orbsene for os. Prøv at se, den tog alle orbsene, så vi behøver ikke være i nærheden nu. Det der med, at vi skal over og samle dem op, det behøver vi ikke. Prøv at se her, vores pet, den samler det op for os. Vi kan stå herovre, der er jo ingenting at sige, blablabla, hvis det er det, vi vil. Yes, jeg er vild med det. Vores pet er jo fuldstændig slukket oven i roen, mand. Det er jo sindssygt, det her pet. Røde panda, du er for vild, mand. Lad os lige prøve at se, om vi kan slutte på en high her, for vi har 279.000 fantasy coins. Lad os købe en enkelt en her, og lad os se, om det bliver en legendary. Det vil være så vildt. Det bliver en panda, okay. Men venner, hvis du synes, vi har gjort det godt i dag, vi har simpelthen lavet vores eget pet, som er bedre end 4500 Robux-pettet, synes jeg i hvert fald. Det kan godt være, at vi kun har den ene enchantment, men vi fik Magnet Enchantment, og det er altså crazy. Så like videoen, hvis du kunne lide den, og så ses vi, venner. Hey, hey!